er vi på vej ud af fjorden på Svalbard. Vi sejler altså fra Longy, og så sejler vi direkte nordpå. Og så når vi op til iskanten, og her har vi så den første is, hvor vi så også ser isbjørne. Der kommer mere og mere is, efterhånden som vi kommer længere og længere op nordpå. Hver gang vi skulle ud på isen, så fløj vi med helikopter og blev transporteret ud. Og det var næsten hver dag, vi var afsted. Der skal vi så i gang med vores arbejde. Vi har vores udstyr, der ligger her, og der står helikopterpiloten. Han er så det, der hedder bjørnevagt. Det skulle der være, det skal der være, hver gang vi er ude. Men her har vi så gjort vores grej klar. Her har vi lang slange her, og forskellige andre udstyr til at tage vores prøver med. Og her har vi så i gang med at bore et hul. Vi borer en iskærne ud med det her røde bor her. Og det gør man med en almindelig håndboremaskine. Det var faktisk imponerende, hvad sådan en håndboremaskine man kan klare. Isalgerne er dem, af de alger, som vi arbejder med. Det er en type plankton, som har specialiseret sig i at leve i et miljø, hvor det både er koldt og hvor det er mørkt. Så de isalger, vi arbejder med, og det er det, som vores projekt gik ud på, det er altså, hvordan har de her isalger kunne tilpasse sig det her underlige, eller det meget kolde og det meget mørke miljø, som vi har på undersiden af isen. Her har vi undersiden af en iskerne. De brune pletter, man kan se her, det er isalger. De sidder inde i selve isen. Der er forskellige udgaver. Her har vi fået fat i nogle rigtig store klatter. De brune her, det er så vores isalger, der sidder på undersiden. Så kommer vi hjem, og så har vi tømmer vi vores køletaske med alle prøverne, og så kommer vi de enkelte skiver, 10 cm skiver, kommer vi så op i alle de bøtter her, og så sætter vi dem til optøning natten over, så står de i de her sillebøtter. Det er en isbryder, og når den bryder is, så ryster hele skibet simpelthen. Så man skulle tro, det var et lille jordskæl, og det bliver bare ved, når den rigtig går i svingen. Det er rigtig, rigtig ryster. Så vi er nødt til at stille det op, således at vores sillebøtter ikke ender på gulvet. At vores andet udstyr måtte vi også sikre, så det ikke falder nogen steder. Her har vi en smeltet prøve af en iskerne. Alt det brune her, det er så vores isalger. Jeg synes, mandskabet og alle ombord gjorde et stort stykke arbejde for, at vi kunne føle os hjemme. Og det var også længere været sted, 6 uger, hvor man bliver stuet sammen med en masse mennesker, som man i mange tilfælde overhovedet ikke kender, og så skal man have tingene til at fungere. Så. For det første har det givet os adgang til et område, som man normalt aldrig, eller som er meget svært at komme til. Der kommer ikke ret mange mennesker deroppe. Og så på en dansk ekspedition deroppe, det har jo så været helt enestående at kunne få lov til at få mulighed for at komme på sin tur.